Johan Schmidt-Nielsen, tilliden til regeringen er væk, og I er ikke længere støtteparti, siger du. Hvad skal Thor Möger Pedersen regeringen levere nu, for at du og Enhedslisten vil stemme en kommende finanslov igennem til efteråret? Jamen, jeg regner da sådan set med, at regeringen har tænkt mere end en uge frem, og at de har styr på deres nye skattepartier, eller støttepartier, nemlig Venstre og de konservative. Hvis de alligevel kommer til os, så er det klart, at der skal rettes op på de svinestreger, der er blevet begået over for de arbejdsløse og over for de syge, førtidspensionister, mennesker med handicap. Rettes op på de svinestreger. Man tager fra den fyrede sosu-assistent, man tager fra den slagteriarbejder, der har fået en arbejdsskade, og som derfor er på førtidspension, for til gengæld at give skattelettelser i toppen. Sådan en politik støtter vi selvfølgelig ikke. For det første så vil jeg sige, Thor, SF og regeringen har truffet et politisk valg, som jeg ikke forstår. Jeg synes, det var en god aftale, vi havde lavet sammen. Men jeg troede faktisk, de har valgt i stedet for at gå til højrefløjen, jeg troede faktisk, at Thor havde format nok til at stå på mål for sin aftale.